Og så guys, jeg skal lige vise jer, hvordan man laver en god. Prøv at se på den her, ikke? Der er flere på, som I kan se, end der er herovre på min sidste video. Ser det sådan der ud så? Jeg skal helt ud den der. Her, der gør den sådan her. Der kan 3 spawne, vi spawner. Fuck, altså. Jeg har så også fundet på noget nyt, skal jeg fortælle dig. Det er fordi jeg er en isverden, så fryser det er ikke meningen. Det var heller ikke den bedste af det, jeg gør sådan. Kan I se, det hele rører stadigvæk ind i den her. Der skal bare lige have I kan se, de er stadig på de samme funktioner, men I skal jeg vise jer. Nu bygger jeg en til igen, for at vise jer præcis hvordan den kan være god, så det går hurtigere for den. Det hele bla bla bla. Nu er jeg ligeglad med hvordan de ser ud med det der bla bla bla. Start med den der, og så med sådan en der. Jeg skal lige gøre den rækkefølge til den der. Boom. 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 Så går vi boom boom boom. Boom boom. Oh, hey. Yeah. Boom. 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 Det er det jeg starter med. Så har vi noget dirt. Punktum. Så gør vi sådan her. Der er jo huller der. Boom, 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 boom. Ikke det samme som den første. Så vi gerne vil lave en mindre udgave, en næste helt fuld god bla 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 en. Så er det sådan en her. Hvis I gerne vil have en prototype, som der er fin, så laver jeg sådan en her. Den er, det går lige så hurtigt næsten. Altså når den først har vokset den der op, så kan I bare tage vandet væk. Se, nu er det frystet til is. Så gør jeg sådan her. Så skal jeg have en hoe frem. Jeg skal have en hoe frem. Det var sjovt. Boom. Bam. Boom. Bam. Boom. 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 Så gør vi sådan her. Boom. Boom. Jeg glemte noget. Hvorfor gør jeg laver? Fuck, jeg er en dum en. Nej, det er ikke. Eller er jeg? Dum. Skal vi lige... Hvor er der en chest henne? Der er en chest. Putter vi en der. Så gør vi ligesom før. Dukker jeg, gør det der mod den. I må aldrig gøre det der. Det må man ikke. Man skal dukke så på den der. Ja, så jeg skal gøre det i K. Okay. Smag godt. Okay. K, yeah. Punktum. Så er det gjort. What? Der er en på det. Så er det gjort. Så går jeg ind her. Nej, det. Og jeg mangler lige et til jord. Så jeg faktisk lige skal gøre sådan her. Det er med her. Så kan I huske, at det faktisk skal lige ødelægge det her, fordi jeg failede ret meget. Sikkert noget hømstas i min numse. Så tager vi lige noget jord der. That's how I'm rolling today. It was a good day to die. Gør det bare ud hele ud af jorden. Det smager lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Sut. Sut. Jeg ser sut. Jeg ser virkelig sut.
også spændende, mand. Det synes jeg også. Ja, det tror jeg ingen gør. Hvorfor er du sådan? Okay, så gør jeg sådan der. Vi skal også have den der, så dukker jeg, trykker. Trykker. Så tager vi den der. Der. Sådan der. Vi skal tage den helt meget ned. Hvis I ikke har set mine andre videoer, så... Også med sovsa i min numse. Og det gjorde, så tager I det her, og der var min lille søster, I kunne høre. Og det bare... Jeg gjorde det for det. Ja, det gjorde. Ja, det gjorde hun. Hun gjorde det fordi hun kunne. Altså, børn i puberteten nu til dage. Og man er 2 år, så man er altid i puberteten, I ved. Fy. Altså. Fy. Og det er done. Men vi skal vise det nye alfabet i træk. Så går I igen. I kan tage hvilken som helst blok, men jeg nøjes med sengen der, fordi den ser meget nice ud. Okay, en der. Så I en der. En der. Og så skal I også have en til hopper faktisk. Hopper. Det. Lukker jeg. Trykker. Så tager I værte. Boom. Så gør I sådan der. Boom. Og boom. Så efter noget tid, så vil det der blive vand, bla bla bla, ligesom de andre herovre. Se, der er vand, selv der er glas. Lige meget. Så bliver det til vand, glas, og jeg ved ikke hvad, I ved hvad jeg mener, bla bla bla. Boom. Faktisk er der en anden måde også, man kan gøre det. Prøv at se her. Det virker stadigvæk, selvom du har den på hvad for en funktion, du vil have det på. Men det bliver bare langsommere hver gang, så hvor hurtigt den er. Men hvis du har den så højt op, så kan den risikere at springe i luften, eller forsvinde, eller jeg ved ikke hvad. Så hvis du gør sådan der, og gør det, der er sket mange gange, altså, den har hoppet ned mange gange, så vil I miste den. Og derfor er det altid bedst at have den her. Hvor langsommere den er, hvor bedre er den. Den er allerede frysset. Ja, så det var sgu ikke så godt. Nå, men husk at subscribe, ligesom de andre videoer også. Og fortæl det til mine venner, nu begynder min lille søster at græde, så jeg skynder mig lige med at slukke. Ses!